Hej, jeg er Sander. Jeg er jeres anmelder. At jeg ikke skal have lov til at stå for aktiv dødshjælp. Kvælning og alt det der. Sådan ting. Jeg giver det 4 ud af 10. 2 af 10. De fucking ringe. Falsk. Iron Maiden flag. Jeg købte en, der hedder Kent. På Vildsund Marked. Dem giver jeg 3 ud af 10. Nå, man finder ud af, at manden Leila, det er bare en mand, der kalder sig Leila. Jeg giver det 10 af 10.